Ja, er skolenar. Det falder ved en jokant. Er du ung i dag og lettere forvirret over alle muligheder for fremtidens fald? Du har kigget rigtig længe og siddet og stirret på alle uddannelser fra tømmer til salg. At være ung i dagens Danmark, der er altid fart og super knald på. Du bombarderes med masser af krav. Lad os sætte farten ned og få lidt ro på. Kommunalvalg venter lige om lidt, men hvad rager det egentlig mig? At blande sig i debatten kan hurtigt føles spildt, men din mening tæller. Kom til SF, vi er klar til dig. At være ung i dagens Danmark, der er altid fart og super knald på. Du bombarderes med masser af krav. Lad os sætte farten ned og få lidt ro på. SF vil have velfærd. SF vil have velfærd. SF vil have velfærd. SF vil have velfærd. Den 18. november skal du sætte